Halløjsa, gode gamle svik her med det enorme bonghår. Yes, der byder dig velkommen til endnu en omgang Ark Survival Evolved Modded. Yes, med extension core her på Vulcano-mappet. Her på Cirk Server, hvor jeg spiller sammen med Komkin, Wagner, Versinger, Serrano, Cirk selvfølgelig, Emma Baben, streameren Emma Baben, og nu håber jeg ikke, jeg glemmer nogen. Og mig selv. Og B-stedet, Brugskottet Mildersen. Og en masse dreng. Ja, det er mega, mega fedt. Og jeg står her med drivhus, fordi at vi starter lige dagen i dag med og samle nogle af de her ind, som vi er i gang med at producere, så vi kan få lov til at få en... Nej, det var ikke den der. Svik. Forkert. Hvorfor ved den ikke det nu? Nu går de helt amok der, kan jeg høre. Jeg skal også lige holde øje med, hvor meget der er tilbage af det her faktisk. Sådan der. Så kan vi få lov. Okay, det er sådan, det fungerer. Yes, yes. Vi tager lige og tager de sidste af dem her. Bom, bom, bom. Og så skal vi ind til vores bænk, og så skal vi se, om vi kan lave nogle fede ting. Vi kan nok lave det næste frø, kunne jeg forestille mig. Det minder mig om. Der var nemlig en hernede, den var overhovedet ikke sået. Og den havde fertilizer. Masser af fertilizer. Okay. Super, super, super. Og jeg har det varmt. Jeg har det altid varmt herinde i Arken. Og Magnus har ryddet lidt op jo, og ikke ryddet det hele op. Kan jeg se, vi har stadigvæk de her teleporter. Lone. Nå, jeg ved ikke, om jeg tør. Og vi har de her badasser stående der stadigvæk. Og vi har fuglebassen, som ikke har fået noget navn endnu. Og jeg optager den her episode samme dag som den forrige, så jeg har ikke set nogen forslag. Så der bliver ikke nogen navngivninger i dag, venner. Jeg beklager, men sådan er det. Og vi skal lige smide ind i her. Og så skal vi ellers i gang. Vi skal have lavet landbrug, frø. Vi skal op på tier 3 nu. Det kan vi ikke, eller hvad? Skal jeg lige se en gang. Drejessen. Magical drejessen. Jamen, det har vi ikke noget af. Hvorfor er det... Okay. Magic seed drejessen. Jeg skal bruge nogle af dem. Hvordan får dem? Nå, ja, selvfølgelig. Åh, svig for pokker, den er jo herinde. Det er fordi, jeg skal lave sådan nogle her. Duk. Okay, det var ikke så mange, vi kunne lave. Ikke så mange, men den er i fuld sving, og super godt. Så kan den lige stå og hygge sig der, og jeg kan tage mig en tår og drikke. Og så tænker jeg, så skal vi lige tage en tår og drikke, sagde jeg. Sådan der. Måske skulle vi også lige løbe herud og tage os noget mad for jer. Jeg ved ikke, hvorfor. Ja, der står også en masse af de her teleporter. Vi har teleporter overalt. I den her episode bliver det uden Magnus. Han er ikke med. I den her episode... Jeg tænkte, nu jeg tror vi lige har brug for en pause. Og jeg tror heller ikke... Men det ved man aldrig. Men det er ikke min plan, at vi skal ud og tæmme tribesfolk. Men det er min plan, at vi skal tæmme et eller andet. Der kom det lige sådan en æg her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg samler det op. Hvorfor samler det op, rap? Jeg skal slet ikke bruge til noget. Det er bare helt... Det er helt rutine. Samler op og putter det ind i køleskabet. Hvorfor har jeg ler på mig? Okay, det giver ingen mening overhovedet. Hvem har puttet ler på mig? Der er nogen, der har puttet ler på mig. Jeg tror, ja. Der er nogen, der driller mig. Jeg spurgte før, at Magnus, kan I huske med gravsted derude, ikke? Det er altså ikke ham. Det er ikke ham, der har lavet det her. Det er ikke ham, der har lavet, så det ser sådan her ud. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Vi prøver måske at skrive det en gang til. Rip. Cirk. Nej. Et eller andet er der gået galt. Jeg ved ikke, om der er noget mod. Altså, det virker lidt som om, at der er nogle problemer. Der er lidt nogle problemer med med nogle af tingene. Fordi jeg prøvede også at sætte sådan en... Autofeeding froth. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke få lov til at sætte teleport. Men jeg kunne godt få lov til at sætte en foundation. Det kunne man godt få lov til. Så det ikke er helt skidt. Okay, nu har vi landbrug, frø. Nu burde vi måske kunne... Ja, nu kan vi lave sådan en der. Super duper. Den kører bare videre der. Det var, at vi lige skulle tage den, og så kunne vi plante... Okay, hvor blev den af? Nå, den skal vente. Åh, gab. Skal vente på det. Åh, gab. Nå, vi kan jo lige kigge her. Hvad kan vi lave her? Her, der kan vi lave sadler. Der har vi lært at lave vores Alpha Archontavis. Og under våben, der kan vi lave nogle pile. Det har jeg faktisk ikke prøvet. Det kunne være, at vi snart skulle prøve det. Hvad skal vi se? Den her er sådan en knockout. Det er sådan en trank-pil. Og den kan stunne flyver. Og... Okay,
den skulle være en fire arrow. Hvad skal man bruge det? Cementlim, metalpil og olie. Åh, slap af med olie. Men måske har vi det. Men metalpil, hvor laver vi dem hen? Har vi lært at lave metalpil? Jeg ser lige en gang. Metal... Jeg tror nok, jeg har lært det. Jeg tror nok, jeg har lært at lave metalpil, ikke? Jo. Og den skal laves i fabrikanen. Yes. Godt. Så det skal vi have gjort. Jeg får produceret nogle metalpil. Vi venter på, at de der bliver færdige. Og så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Jeg er tilbage igen, og jeg har fået level af alt det her. Det er helt sindssygt. Fuldstændig sindssygt, og det var fuldstændig sindssygt med så mange ressourcer, jeg skulle bruge. Jeg tager lige og giver mig selv level 86. Woo! Magnus er 160 eller sådan noget. Der er nogen, der er level 400 inden. Vi er håbløst bagud. Vi er håbløst bagud, venner. Jeg kan godt sige det. Jeg indrømmer det. Vi laver lige... vi kan lave et helt frø mere. Mega fedt. Mega fedt. Det kører for os nu. Det kører for os. Vi er godt på vej. Sådan der. Lad os bare... jeg har det varmt. For en gang skyld har jeg det varmt. Det er altså virkelig ved at være træt af, at jeg har det så varmt hele tiden. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre ved det. Nu kan vi putte et blåt frø ned i. Wow. Sådan der. Wow. Og så tror jeg, vi tager den her. Og så tager vi den der, og vi tager den der. Og sådan der. Og så siger vi... Fjerner vi den, og så putter vi blå frø i. Så er vi godt i gang. Nu er vi på tredje niveau, og det femte niveau, at det for alvor begynder at blive interessant. Ej, der er også nogle få ting på fjerde niveau, der kunne være meget spændende, tror jeg. Men det er femte. Når vi laver dem i femte niveau, så er det, vi begynder at få, så vi kan producere de der ting, vi har snakket om. Seed, skin og sådan noget sjovt. Så jeg også kan lave de her skeletting, tror jeg. Og hatte, og jeg ved ikke hvad. Men jeg har fået lavet min compound på uge her. Wow. Sådan der. Fire arrow. Den skal vi så meget ud at prøve. Det kunne være, at jeg skulle bygge sådan en dukke. En træningsdukke. Hvad skulle jeg her? Svig? Duk. Sådan der. Er der noget? Hvad er det her? Det er kibble table. Og hvad har vi herovre? Magical structure crafter. Metal. Einessen platform. 1000 af de der egen essen, og en masse cement lige, og hold da op. Det tror jeg også, det skal vi også have kigget på. Jeg har ingen idé om, hvad det er til. A magical platform that you can place anywhere and build upon. Jeg tror faktisk, jeg har set det på et tidspunkt i en video for en, der hedder Slipgator. Og jeg tror faktisk, at det er sådan nogen, der kan svæve op i luften. Og det kunne være mega sejt at prøve at lave det på et tidspunkt. Synes ikke det? Men I skal ikke sige til nogen. I skal ikke sige til nogen af de andre. I må ikke sladre, fordi så ved jeg så ham der cirk der. Så skal han straks skynde sig at bygge det, inden jeg når at bygge det. Det kan vi ikke have. Så, men det er rimelig dyrt, så det ud til. Hvor meget havde vi af de her? Havde vi 1000? Ja, vi har faktisk. Nå, det kan man ikke, eller hvad? Nå. Vi har faktisk, så vi godt kunne, men jeg mangler lige det andet. Det må jeg samle sammen. Jeg har ikke det givet simpelthen ikke nu. Boys and girl, der står her. I holder vagt. I har skansen. Og så tager vi dig, og du har allerede fået level, og det er mega fedt, og jeg behøver slet ikke at spekulere på, hvad du skal have. Du skal have noget movement speed. Okay, det var pænt meget movement speed. Så er du allerede ved at være en badass Pteranodon. Jeg er lidt spændt på at se, hvad du kommer til at hedde. Jeg er spændt på at se, hvad folk foreslår. Men vi skal lige prøve. Vi skulle prøve den her først. Vi skal ud og prøve den her bue. Er der noget herovre? Hvorfor flyver jeg, hvis det bare er over på den anden side af vandet? Er der noget her? Er der noget, vi kan slå ihjel? Ved jeg gider altså ikke være på en flyver. Den er allerede rimelig hurtig. Vi tager buen frem. Og jeg kan ikke huske, om de her buer virker under vand, eller om det kun er crossbow, der virker under vand. Jo, vi skal også under vand. Vi skal have lavet dykkerudstyr. Der er også mange fede ting. Der er en allosaur der. Tror jeg, vi kan klare den? Ellers så må vi se, om vi kan løbe fra den. Jeg har en allosaur. Jeg skal lige sikre mig, at der ikke er noget andet farligt. Nogle gange så er det jo nogle små sataner, der gemmer sig. Og der har vi porten. Og hvis det bliver farligt, så løber jeg bare hen. For det er den største kylling overhovedet nord for alberne. Okay, er I klar? Er I klar? Det bliver så Nej, vi er ikke klar. Okay. Wow! Prøv lige at se den. Okay. Men så meget slår den så heller ikke. Okay, nu er den for øje på mig. Okay. Det bliver farligt. Jeg mente, det bliver virkelig farligt. Kom så, Towers. Okay.
den giver skade, men så meget skade giver den så heller ikke. Så mega awesome den er det ikke i forhold til, men det så da sindssygt fedt ud, det der var. Øj. Okay, men det er ikke sådan en, man går i gang med det helt vildt med. Det må jeg nok sige. Vi skal faktisk noget andet også, for det har jeg helt glemt. Jeg har egentlig lidt tænkt på, at jeg mangler et eller andet mega badass dyr, som jeg kan drøne rundt og slå alting ihjel på. Og der er jo nok at vælge imellem herinde, men... hvad er det, vi skal bruge? Vi skal bruge det her. Vi skal bruge mælk her. Kan jeg fremstille 1,52? Det var heller ikke meget. Hvad? Nå, det er dem her, jeg skal bruge metal. Jeg skal skaffe metal. Gab. Ved I hvad, venner? Jeg tager lige ud og skaffer noget metal, og så er jeg tilbage om et øjeblik. Jeg er tilbage igen, og jeg har fået samme metal, og vi er i gang med at producere det her dragemælk, og vi er færdige med at producere dragemælk. Vi tager lige det hele her. Og så skal vi ellers afsted, og det der er i det, det er, at jeg tror, at vi tager... Skal vi... Spørgsmålet er, om jeg overhovedet skal bruge en flyver. Jeg ved faktisk ikke. Jeg skal bruge en flyver. Det kan være, at vi skal tage chancen. Hvor placerer vi vores nye Tyranodon henne? Den placerer vi herhen. Hvorfor siger jeg ikke det til mig? Det er sådan, så har Walscott, der spiller herinde. Og hej, hyggelig Mildersen. Halløj, så kom du også med i den her video. Halløj, du er så glad, fordi du ikke er sådan skinny mere. Men Walscott, han har bygget en base oppe ved vulkanen. Den kan vi ikke se, men den er deromme bag ved isen og det. Vi kan måske lige ane den. Og der har han bygget sådan en lille lavabase, hvor man lige kan være lidt i sikkerhed. Og der skulle også være køleskab. Så, fordi det her mælk her... Kom så. Nu. Sådan der. Vi er fremme. Der står nogle drager, man kan bruge, hvis det går galt for en. Og det gør det selvfølgelig overhovedet ikke for mig. Det kommer ikke til at ske. Det kan være, at vi mister vores splinter nye Tyranodon i det her forsøg her. Jeg er ikke helt klar over, om jeg burde have været på... Der har vi... Hvad er det? Ja, det er de her... Der er de helt fyldt op. Ej! Hvordan skal jeg så få plads til min dragemælk? Walscott? Så skulle jeg ikke have taget alt det dragemælk med. Nå, vi skal hen og se, om vi kan få fat i en drage. Altså, de skal ikke have sadler på, vel? Fordi det er ikke styr på noget som helst her. Nej, de skal ikke have sadler på. Det er ligesom på Scorched Earth. Man flyver bare af sti afsted. Og vi har haft lidt problemer med de her. Der er den første, den er allerede der. Ej, hvad level er du? Level 6000. Så det kan jeg ikke se herfra. Okay, du er nok ikke level 6000. Fordi det er der ikke nogen, der er. Men det kunne da være mega fedt, hvis vi lige allerede nu havde... I se, det vælter med drager her. Jeg kan stadig ikke se, hvad level du er kommet tættere på. Den ser altså meget pæn ud, den der. Jeg har egentlig aldrig været så vild med giftdragen. Min plan er, at vi skal have en af hver, men der findes også zombie-drager, har jeg hørt. Og der findes selvfølgelig alfa-drager. Og vi skal vel prøve at få fat i noget af det forskellige. Og det bliver altså ikke lige alt sammen i dag, vil jeg lige skynde mig at sige. Okay. Dernede, der havde vi tusindvis af drager. Det var helt sindssygt. Okay. Rimelig rip, at jeg ikke kan se noget, fordi jeg nu... Den er lige dernede. Drage. Er nu værd med at være så besværlig? Hvad? 100? Nej, det gider jeg så ikke. Den er... det er min vinge. Hvor er den henne? Der. Og den er også for langt væk. Nå, lad os lige prøve at se, hvad der gemmer sig hernede. Det er lidt farligt sted der. Kan vi se noget herfra? Der er dragereder. Det kan jeg huske fra Scorched, når man skulle have en drage der, så skulle man ned, og så skulle man finde et æg. Det ser meget godt ud, det her, hva'? Jeg har bare ikke set noget som helst level på dem, og det er sådan lidt... Og jeg er sådan en kæmpe kylling, så jeg tør næsten heller... Kom så. 180? Ej, skrald. Jeg vil sige, at jeg går rimelig meget efter at få en 600 drage, så det er ikke sikkert, at vi får det. Jeg er slet ikke sikkert, at vi får en drage i dag, venner. Fordi jeg gider ikke bare at tæmme en for at tæmme en. Kan I forstå det? Det håber jeg, I kan. Vi letter lige her. Var det den, vi kiggede på lige før, som ikke var ret høj heller? Der er ikke så mange. 180. Det var den, vi lige har kigget på. Nu skal du... Sådan der. Stig afsted. Kom du bare efter mig. Okay.
Jeg tror, vi har. Vi har fået en interesseret i os. Det må man sige. Det har vi jo virkelig fået en interesseret i os. Okay, nu dør Tyranodon, eller hvad? Tyranodon! Nej. Katastrofe. Hvad leveler du? Det var 580'eren. H med mælken. Og så har du altså bare at spise det der mælk der. Det er første gang, jeg skal tæmme en drage her. Hvor? Åh nej, det er ikke godt det der. Åh, det går stærkt det her. Så skal vi op. Så skal vi bare op. Accepter. Wow, vi fik en Lightning Wyvern 580. Den blev meget mere, men jeg har ikke tid lige nu, fordi at det her, det er krise. Okay, den spasser helt ud. Følger du lige efter mig? Tyranodon? Jeg tror, at vores Tyranodon... Jeg er bange for, at vores Tyranodon dør. En grusom død. Og hvor har vi den der farlige? Den kommer lige der. Nej, det er ikke nu, jeg skal kiks. Ej, nu må I simpelthen lige tage jer sammen. Jeg kan ikke se, hvad der er hvad. De er inde i kampen. Det er... Okay. Jeg prøver lige at få styr på det her, venner. Så er jeg tilbage om et øjeblik. Jeg er tilbage igen. De kom ned. Hvad level er du? Level 80. Ah. Rip dig. Hvor meget liv har sådan en? Og rimelig meget liv. Okay. Hvor er Tyranodon? Døde Tyranodon? Det lader jeg slet ikke mærke til. Jeg havde lige travlt med at... Ja, du må gerne lande dig med de mange W'er. Efterlod ved Tyranodon der. Kan vi ikke bare lige sætte os op på dig her? Det du står lige så godt. Okay, du giver ingen skade whatsoever. Tyranodon kommer der. Tyranodon har det ikke så godt. Okay. Virkelig krise det her. Vi tager lige hurtigt. Sådan der. Okay, og så går vi lige op, og så nakker vi. Jeg er sikker på, at den kan lidt bedre. Ja, det er lidt mere skadet. Sådan der. Så fik vi slået den der. Den gider vi simpelthen ikke af. Holy moly. Det var lige spændende nok, vil jeg sige. Men er der noget... hvad sker der nu? Hvorfor letter du? Du er simpelthen for dum. En spasser. Hvad har du noget på dig? Der er noget med, at de skulle kunne droppe et eller andet... Hvad skal vi tage? Vi skal have noget kød. Vi skal have noget masse kød og svovl. Hvad skal jeg bruge svovl til? Sådan der. Har du efterladt en lille taske? Eller skulle jeg have spist dig med den her? Okay. Du er i vejen. Jeg er stuck. Hjælp! Hvad sker der for dig? Jeg kan ikke noget. Så kunne vi. Så kommer vi fri. Det er fordi, at jeg skal lige ned og have noget liv på min fugl her. Den er så meget blodig ud. Jeg synes, den er så blodig ud. Okay, den er overhovedet ikke skadet. Alt den bekymring, jeg havde for dig. Og så er du overhovedet ikke skadet. Nå, men ved I hvad? Det er da bare for sejt. Vi har fået vores egen første drage, som er level 869. Det er mega awesome, og den skal bestemt ikke hedde det der. Jeg ved ikke, hvad den skal hedde. Det skal I finde ud af. Det ved I godt. Det er jer, der skal finde ud af det. Men nu tror jeg bare, at vi tager væk fra det her grusomme sted. Så skal vi ud og prøve vores drage. Det er 100% sikkert. Vi tager lige... Kan du finde ud af at følge efter? Jeg tror måske, jeg skal flyve omvendt. Jeg tror måske, at jeg skal have Tyranodon til at følge efter mig. Sådan der. Kan du det? Kan du finde ud af det? Nej. Sådan. Og så flyver vi afsted på dig. Kan vi få lov til at flyve på dig? Eller skal du bare... det kunne vi godt. Fordi jeg tror, at vi har større succes med at komme igennem Stargate med Tyranodon på følg end den anden. Hold da op, man. Det var godt nok lige spændende nok, det der var.
Okay. Nej, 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 nej. Har vi Pteranodon med? Ingen Pteranodon? Det kunne ikke finde ud af. Siger jeg bare. Nå. Ved I hvad? Jeg kommer lige tilbage. Jeg skal lige afsted og hente Pteranodon. Og så ses vi lige om et øjeblik. Og du står bare der og slapper og chiller fuldstændig. Okay? Okay, jeg er tilbage efter Pteranodon, mens jeg venter på, at vi lige får... Så vi kan komme tilbage igennem Stargaten. Så kan vi lige flyve rundt, så kan I lige se. I kan se, der isverden er derovre. Redwood er lige fremme foran os. Og jeg skal bare lige holde lidt øje for dig. Der er nemlig rigtig mange farlige ting her. Og derovre, der er ørken. Så det ligger lige der. Prøv lige at se en gang. Og der er nemlig... Der er nogle Black Tribes folk dernede. Med noget alfa noget, ser det ud til. Og skyde ild. Det kender vi godt, det der. De skyder ild, de der Dodorexer. Og dem kan vi ikke lide. Vi kan ikke lide dem der, der skyder med ild. Og så er der et eller andet, jeg ved ikke om det er en hule, der er derinde. Men prøv lige at se, det ser mega godt ud, det her. Der er vist nok nogle rimelig badass ting heroppe. De der, det er sådan rimelig bare normalt, ikke? Men sidst jeg var heroppe, fordi Walscott han havde mistet en level 600 drage, det var han lidt ked af. Så jeg tog op for at hjælpe ham med at lede efter den op. Der var der altså også en eller anden Argentavis med ild i øjnene, og jeg ved ikke hvad. Det er ikke den der dernede, det er stadigvæk Black Tribes People, tror jeg. Men det er ikke en, man kan tæmme. Det er en eller anden boss, Argentavis. Så det var ikke en, vi kunne tæmme. Jeg har glemt, jeg er ikke på en hurtig fugl. Men prøv lige at se et sted. Prøv lige at se, venner. Det ser mega godt ud. Lad os flyve op en gang her. Op til toppen af vulkanen. Så kan I lige kigge. Det ser bare så godt ud her. Det ser også så godt ud. Jeg synes virkelig, at der er nogle mindre bugs. Mindre fejl på det her map, men generelt så er det altså bare et rigtig dejligt varieret map, som har rigtig mange fede detaljer. Man kan faktisk godt bygge base op i det her. Jeg ved så ikke lige, om jeg har lyst til at bo i sådan røg der. Så det er virkelig fedt, men jeg tror, at vores Stargate, den er klar. Havde jeg den fremme? Ja, det havde jeg. Den er klar. Svigger Markflug. Vi lukker. Her. Sådan der. Og så kan vi bare fjerne den. Og så dejler den lige op en gang. Og så flyver vi til vores drage, for vi skal ud og prøve vores mega fede drage. Det bliver da så blæret. Og en 580 af lightning. Jeg har ikke rigtig haft så meget lightning drage. Det var ikke en lightning drage, vi havde. Hvor skal vi også placere den hen? Altså, jeg synes efterhånden, vi har meget. Vi skal i hvert fald fjerne de her teleporter her. Det må jeg lige sætte Magnus til. Det er hans. Og så skal jeg lige have fjernet... Vi skal lige skifte navn, og så kalder vi den bare for Svig spørgsmålstegn. Indtil vi har fået det rigtige navn, og det tror jeg også, jeg skal med den anden. Og du har allerede fået levels, og hvad har du i movement speed? Ikke rigtig noget. Nærkampskade det heller ikke, fordi ja, det er sådan vanvittigt højt, hva'? Du har masser af mælk på dig stadigvæk, kan jeg se. Det kunne være, at jeg skulle tage... Jeg tager lige noget mælk. Så tager vi lige og putter i køleskabet, fordi så sjovt var det heller ikke skulle at skaffe alt det metal til det. Så det sætter vi ind i køleskabet. Bum, bum, bum. Jeg har heldigvis plads i mit køleskab. Jeg tror, det var nogle... Kan man ikke sætte det i køleskabet? Det kan man ikke. Jeg kunne lige tage og stikke mig ind i de der små kong lyseblå der. Hvorfor kan man ikke sætte det i det køleskab? Altså, jeg synes, der... Lige i dag, der synes jeg godt nok, der er nogle ting, der ikke rigtig ved, som jeg vil. Du får bare mælken igen. Hvad ved skål og velbekomme, du, ikke? Det skal du slet ikke spekulere på. Og du har fået level igen. Ej, fedt. Får du lige lidt mere movement speed. Hold da op. Du får mange levels her. Sådan der. Så behøver du ikke at kunne flyve hurtigt. Og så skal vi have melee. Nu skal du altså kunne slå noget ihjel. Nå, lad os så komme ud og vise, hvem der er skyernes herre her. Og jeg ved godt, at der er andre her på serveren, der har mega meget federe drager end det her. Jeg skal lige have styr på at bruge den der. Altså, jeg har jo... Okay, og jeg skal prøve ikke slå mig selv ihjel, skulle jeg til at sige. Den er rigtig hurtig nu. Den er rigtig hurtig til mig. Og så skal jeg altså bare lige blive bedre til at... Hvor blev de nu af, de der allosaurer? Røg de herned? De er dernede. Sådan der. Er det noget, vi kan det her? Tror I det? Det spor blod. Nå, det er mig, der bløder. Okay.
Den er egentlig meget sej, det må man sige. Og vi tog ikke ret meget skade. Men vi bløder lidt. Det er det der allosaurbyde der. Vi bløder lidt. Og hvad er det for en lille sød en der? Ah, jeg mangler lidt af skulderdyr. Den er faktisk rimelig flot, den der. Jeg kunne selvfølgelig bare tage en chaboa, men... har vi noget? Ja, det har, vi har helt sikkert noget kød. Vi tager lige og stiller os her. Så tager vi vores trank gun frem. Og så venter vi på, at lille fugl lander lige... Okay, lille fugl. Okay, det var lidt dumt. Sted, du landede lige der. Hvor blev du af, lille fugl? Okay, den er væk allerede. Ej, nej. Hvor blev den af? Oh, nej, det er en chaboa. Den er der. Jeg har den. Ingen panik. Jeg har den. De er bare lidt hurtige. De er lidt irriterende hurtige. Ja, nu skal du ikke begynde at flyve den der vej, vel? Fik vi dig? Nej. Jeg ramte den. Den sidder ude i spidsen. Men... Okay, der ramte vi heller ikke. I kan se, at darten sidder ude i spidsen af vingen. Men spillet har ikke registreret det. Det var altså mesterligt skudt, det der. Sådan, der fik vi den ned. Bingo bango. Så skal vi bare have noget kød. Og det har du helt sikkert på dig nu, ikke? Sig, du har kød på dig. Ja, det har du. Masser af kød. Sådan der. Så får vi også lige tændt sådan en lille bandit. Hvor blev du nu af? Okay. Der. Du er lige der. Ja. Åh, ja. Den ryger hurtigt ned, den topper, hva'? Og det vi er allerede sammen, vi er allerede tæmmet dig. Jeg synes, den ser da meget sød ud. Nogle flotte røde vinger. Ikke fordi, jeg skal bruge den til noget som helst, men den ser godt ud. Nu flyver vi, er jeg tørstig? Nej, det var ikke, jeg synes, det var et lille lys. Jeg tror, du har allerede fået level igen. Du er sindssyg. Prøv lige at sige, stamina, det er til gengæld super nice. Jeg tror ikke, at jeg umiddelbart gider at bruge så mange. Nu bliver du da bare mega badass. Det går da vildt hurtigt. Okay. Sådan der. Okay, skal vi lige se os selv. Sådan der. Okay, jeg kan ikke scrolle mere ind, eller hvad? Nej, det kan jeg ikke, for jeg sidder på en drage, så der kan man ikke få lov til at zoome tæt på. Wow, den er fed, den her. Den er virkelig fed. Er der noget andet, vi lige kan nok? Er der lige et eller andet? Bom. Hvad var det? Nej, der var ikke noget der. En skildpadde. Tror du, du magter det? Awesome drage. Ja, det må man sige. Skildpadden fik du ikke, men du tog alt det andet. Okay, jeg tror, det er en rigtig god idé, hvis man bliver god til at skyde med den her stråle her og sigte med den. Så tror jeg ikke. Ser jeg lige, hvordan de bare bliver nakket for hårdt. Fedt. Hvordan ser det ud? Jeg skal ikke sidde med den her. Nå, det er ikke ligesom det plejer at være. Hvordan ser det ud? Der kan man ikke styre noget, tror jeg. Nej, man skal have den lidt på afstand. Og det er det med kameravinkel, det er ikke super optimalt. Den har så meget stamina, sådan... Den lægger dårligt nok mærke til, at den har fyret af. Det er da for fedt. Sådan der. Fik vi også en Pteranodon. Det ville være lidt ærgerligt, hvis jeg fik nakket en eller anden fed Pteranodon. Lad os lige prøve at se, hvad den er oppe på i milli-damage. Nu. Vi lander lige her, og så dør du. Du dør, lille skildpadde. Og 1168. Nu er det lidt sjovere, hva'? Skal vi lige se. Vi har fået mere. Det var ikke. Vi har kun fået et level. 902. Level 902. Ja, du er så sej, er du. Kom, lad os flyve op til basen igen. Simpelthen en sej drage, vi har fået os her. En lightning drage. Vi skal have en fire drage, og vi skal have en poison drage også. Dø! Okay. Sådan, så er det. Nej, det er ikke pænt bare... det er ikke pænt bare at drøne rundt og slå ihjel for sjov, vel? Det må man ikke. Overhovedet ikke. Jo, man må godt. Her i ark må man gerne gøre det. Bum. Men jeg er bange for, at... at det er det. Jeg er simpelthen bange for, at det var... Hvorfor sidder du så mærkeligt? Det er simpelthen det, vi når i dag, venner. Tusind tak, fordi I har set med. Den her episode kommer fredag. Yes, og det er jo sidste, kan man sige, rigtig fridag. Nu bliver det weekend, og jeg ved ikke...
Jeg ved ikke, om der kommer noget modderark i weekenden. Som jeg sagde i sidste episode, så planlægger jeg faktisk at holde nogle dages fri. Det er også derfor, jeg optager to på én gang. Og holde lidt fri og ferie med min familie. Og det håber jeg, I kan forstå. Der kommer de sædvanlige serier lørdag og søndag, nemlig Friheden om søndagen og Prison om lørdagen fra min side af. De er klar til jer. Og hvis jeg ikke får lavet mere modderark, så må I i hvert fald have en mega awesome fed weekend. Og have det noget så fantastisk, til vi ses igen. Hey, hey!